Velkommen til matematiktimen. I denne her lektion skal vi tale om kombinatorik. Vi kommer ind på, hvad kombinatorik er, hvordan man kan finde ud af, hvor mange forskellige kombinationer der er. Vi skal tale om enten eller princippet, det hedder også additionsprincippet. Vi skal også tale om det, der hedder både og princippet, også kaldet multiplikationsprincippet, og vi skal øve os i at tegne talletræ. Lad os komme i gang. Kombinatorik handler om antal mulige kombinationer, altså antal måder, vi kan kombinere ting på. Lad os prøve et eksempel. Det er koldt i dag, så jeg vil have et halstørklæde på. Jeg vil enten have det lilla på, eller det turkise, eller det stribede. Hvor mange mulige kombinationer er der? Jamen, jeg kan jo tælle mig frem. 1 plus 1 plus 1. Der er 3 mulige kombinationer. Når vi bruger det, der hedder enten eller, altså jeg skal enten have det lilla på, eller det turkise, eller det stribede, jamen så skal vi addere, altså plusse mulighederne. Lad os tage et eksempel mere. Det er så koldt i dag, at jeg både vil have et halstørklæde og en hue på. Jeg kan jo vælge mellem de 3 forskellige halstørklæder, og jeg kan vælge mellem 2 forskellige huer. På hvor mange måder kan jeg kombinere dem? Lad os prøve at se. Lad os starte med halstørklæderne. Jeg kan vælge mellem 3 forskellige. Det tegner jeg som 3 streger, eller grene, som det jo hedder. En streg eller en gren for det lille halstørklæde, en gren for det turkise halstørklæde, og en gren for det stribede halstørklæde. Nu skal jeg så også vælge mellem de 2 huer. Hvis jeg tager det lilla tørklæde på, så kan jeg vælge mellem den blå eller den stribede hue. Hvis jeg tager det turkise tørklæde på, så kan jeg vælge at tage den blå hue på eller den stribede hue på. Og det samme, hvis jeg vælger det stribede halstørklæde, jamen jeg kan vælge at tage den blå hat på eller den stribede hat på. Der er altså 3 mulige tørklæder, og for hvert halstørklæde er der 2 mulige huer. Hvis jeg kigger ind i den røde ring, så kan jeg tælle mig frem til antal mulige kombinationer. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Der er 6 mulige kombinationer. I det her eksempel, hvor der ikke er flere muligheder, er det nemt at tælle antallet. Men hvis der er mange mulige kombinationer, kan det være uoverskueligt at tælle dem. Så vi skal også kunne beregne facit. Lad os prøve det. Der er 3 mulige tørklæder, der er 2 mulige huer, der er 6 mulige kombinationer. I kan se, der er et gangetegn. 3 gange 2 er lige med 6 mulige kombinationer. Og det er der, fordi når vi siger både og, så skal vi multiplicere, altså gange mulighederne. Jeg skal jo både have et halstørklæde og en hue på. Nu har vi faktisk også tegnet et talletræ. Det ser nemlig sådan her ud. Et talletræ kan have mange flere grene end det der. Hvis jeg nu havde handsker, jeg ville have på også, så kunne man sige, at jeg kunne vælge det lilla tørklæde, jeg kunne vælge den blå hue, og så kunne det være, at jeg havde 2 forskellige sæt handsker, jeg skulle vælge mellem et par sorte og et par røde. Så vil der komme 2 grene ud yderligere på hver af de grene, der er tegnet i forvejen. Nu skal du prøve en lille opgave. Kast en 1 krone. På hvor mange måder kan den lande? Og vi skal tegne et lille bitte talletræ. Se, en 1 krone, den kan lande sådan, at den viser plat, eller den kan lande, så den viser krone. Så er det et lille bitte talletræ. Det kan være, at du allerede har regnet det ud. Lad os prøve at se på det. Det kan tegnes sådan, at den ene gren viser, at kronen kan lande på plat, og den anden gren viser, at kronen kan lande på krone. I morgen vil vi prøve at kaste 2 1 kroner, og så se, hvordan det går. Så jeg glæder mig til at mødes med jer igen i morgen. God fornøjelse.